Selvfølgelig svært at måle trivsel efter en danskundervisning på arbejdspladsen. Men nu er jeg jo så heldig, at jeg har været på en international arbejdsplads i Odense i en periode på 3,5 år. Der har jeg haft et begynderhold og et avanceret hold. Fællessproget på arbejdspladsen har været engelsk, så firmaet har simpelthen valgt at støtte medarbejderne i at udvide deres danske ordforråd, for at de kunne bestå de danskprøver, som har været nødvendige for dem, men også for at kunne begå sig bedre i familielivet og i fritidslivet. Og selvfølgelig med særlig henblik på at fastholde de her gode medarbejdere. Jeg ser tegn på, at danskundervisningen har været rigtig god for mange af deltagerne. Der er nogen, der startede, hvor dansk det fungerede som baggrundsstøj. Nu er de begyndt at lytte aktivt til sproget. De har bestået de her prøver. De kan stille og roligt følge med i samtaler i bussen. Der er tegn på, at indadvendte personer begynder at bevæge sig over nogle grænser. De er med på videoer, de præsenterer ting, de har mod på at stille sig foran mange mennesker. Hvad ser jeg ellers? Jeg ser, at afdelinger begynder at holde dansk dage. Det vil sige, at de holder deres møder om mandagen kun på dansk. Alt sammen fordi de ved, at der er nogen, der har fundet danske partnere. De har nogle svigerfamilier, som ønsker, at deltagerne snakker endnu mere dansk. Og det er jo bare fantastisk at være vidne til, at der sker så mange både store og små fremskridt